Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg bruger faktisk stadigvæk sutteklud. Og hvad er nu det for en? En sutteklud, det er det, jeg kalder en start- og slutklud. Det er faktisk svært at sige, men nu skal I se, hvordan jeg bruger den på kobberstitsmaskinerne. En kobberstitsmaskine laver kædesømme, uanset om man har 1, 2 eller 3 nåle i. Og en kædesøm bliver først dannet, når stoffet ligesom er der. Og det giver nogle gange en ujævn opstart. Så hvis jeg starter op her på mit stof, så er det ikke altid søm ligger helt flot, før vi lige kommer lidt ind på stoffet. Den giver lige sådan en ujævn opstart, og jeg har ikke altid stingene med lige fra start. Og for at få en perfekt opstart, så er det, jeg bruger min sutteklud. Så jeg har simpelthen sådan en klud liggende ved siden af maskinen, hvor jeg altid syr ind over, så jeg ligesom har dannet stingene fra start. Så sutekluden er simpelthen bare for at få sømmen startet op. Så når jeg starter op her i kanten, så lægger jeg mit stof ind til. Og så er stinget helt perfekt fra første sting, fordi sømmen er dannet på min sutteklud. Og det samme, når jeg kommer ned og skal ud af min søm, jamen så bruger jeg lige kluden til at køre ud i igen. Og på den måde har jeg ikke nogen afslutning, der så ligesom halter. Så start og slutklud. På den måde, så har jeg simpelthen en perfekt søm, helt ude fra starten, helt dannet perfekt, ensartet stinglængde og det samme i slutningen af sømmen. Så derfor er det altså en god idé at have en sutteklud, når man har en kobberstitsmaskine.